Hvis du oplever problemer med et indkøb, der er låst eller spærret, så skal du klikke ind på indkøbsmodulet, ind under periodisk, og så klikker du på ophæve spærret indkøb. Så vælger du det indkøb, der er spærret, klikker du OK, og så skriver du start. Indkøbet det er nu ophævet og frigivet, så du kan åbne det op og arbejde i det.